Det er altså mig, der ikke kan. Det er min sædkvalitet, den er helt i bund. Et hvert forhold har sine små krøller. Du bedragede mig med dine ægløsninger. Nej, Sonny, jeg bedragede dig ikke. Jeg bedrog dig. Måske kunne vi dæmpe os. Hold lige kæft. Nogen har det svært. Andre har bare svært ved det. Lise vil gerne have et barn fra Afrika. Hvorfor går du ikke bare ud i byen og bliver boldet tyk, så jeg sparet 43.000? Hvis jeres forhold var en bil, hvilken bil ville det så være? Vores forhold er en varevogn. Det var da et underligt spørgsmål. Italiener er bare så romantiske. Jeg er selv gift med en. Og har man fundet den eneste ene, kan det komme som et chok. Ham her, han er så italiener. Hvad laver han? Han arbejder for Olivetti. At den eneste Nå, i virkeligheden er en andens. Hvad er der? det gør min mand også. Sanddrift Metronom præsenterer en romantisk komedie. Så. Han ved, hvad han vil have. Hvad laver du, Niller? Jeg tænkte, at hvis væggene har hver sin farve, så kan barnet kigge lige på den farve, der har lyst til. Hun ved, hvad hun ikke vil have. Stella, det er sket. Nej. Men begge får de noget helt andet. Nå, men så skal du ellers bare sørge for at være rigtig god ved dig selv, ikke? Sådan, køb en videofilm og lidt grillsnask og sådan en rigtig hyggesørge, ikke? For alting ændrer sig, da skæbnen fører dem sammen. Hej. Hej. Hvad er det værste i verden? Det er at være gravid, når ens mand ligger og knaller med en eller anden høj blondine. Prøv lige at huske en ting. Næste gang du ser ham, ikke? Lad være at slå ham. Sisse Babette Knudsen, Niels Olsen, Paprika Sten, Gisse, misse. Sofie Gråbøl Jeg kommer på mandag. og Søs Elin. En historie om troen på at kunne finde den eneste ene. Stop! Se, nu smider jeg ham ud, ikke? Andiamo. Den eneste ene. Instrueret af Susanne Bier.